Ja. Okay, vi har så om det fem problem at unge de forlader trekanten. Det var godt. Vi har lavet noget statistik, eller først, det kan man ikke sige så tydeligt her, men hvor vi har for 204 besvarelser i hvert fald indtil videre. Og ja, hvorfor forlader folk trekanten på en måde? Der er 160, der er forladt ud af de her 204. 160 er forladt det, og 80% er på grund af uddannelse ikke er tilgængelig. Men så er der også rigtig, rigtig mange, der svarer, okay, rigtig mange, der er 25%, der svarer andet. Og det var den primære grund, det var på grund af sådan noget med, at de savner sådan en storbyfornemmelse, at de vil ud på eventyr og ud og sådan opdage ting, i stedet for at være her. Og det er fint. Ja, det er jo sådan. Altså, vores pæne ønske, det er, at de vil have den der storbyfornemmelse. Og så har de et behov for, at der sker noget i det område, hvor de bor og studerer i. Og deres problem, det er så, at de slet ikke ved, hvad der sker i hele trekantsområdet. Og det var sådan lidt, om vi skulle have produkt eller ydelse. Og derfor har vi valgt at lave ydelse i form af et produkt. Jeg skal bare gå videre. Og det vi vil sige, det er, at vi har de her tre byer. Vi har Vejle, Fredericia og Kolding, der ligger i trekantsområdet. Og skal unge studere, og står de for eksempel og overvejer, hvor de skal flytte hen, og tage uddannelsen her, så kan man nok godt tage noget, der mindet om på noget business skole i København. Men så kan man se på, hvad skete der, og hvis du så sammenligner København med Kolding, så sker der ikke skide meget i Kolding. Men det vi så vil være, det vil være, at vi vil være en non-profit organisation, som simpelthen skal forbinde de tre byer, så du ikke ser det som tre forskellige byer. Fordi så bliver distancen mellem dem stor, fordi du tænker, du skal helt til en anden by. Men det skal forbinde det sammen, og det vil så minde lidt om det, der blev præsenteret til det andet med en hjemmeside. Så vi vil lave en form for hjemmeside, som også kan komme ud på apps og til alle folk, så de nemt begynder at se, nu hvis de bor her i Kolding, for at komme op og sammenligne med, hvad storbyerne kan, så kan du se, hvad der sker af kunstudstillinger over det hele. Fester, koncerter, eller er der naturoplevelser, du skal komme ud og se på. Så du for eksempel kommer ud og se på, hvad sker der? Er Legoland åben? Hvornår har de åben? Hvornår er Slotsjøbladet åben? Hvornår er der jazzfestival i Fredericia? Hvornår er der Kolding Storcenter, rock, fashion, mode, ting? Alt sådan noget skal du gå ind og tjekke, så du ligesom får fornemmelsen af, at der sker meget i det her område. For ligesom at skabe følelsen af det her lidt storbysområde. Og så skal vi også nemt fortælle folk, hvordan kommer der hen? Nemt transport. For eksempel link til rejseplanen eller sådan noget. Så hvordan kommer du hurtigt fra Vejle til Fredericia, hvis der sker noget spændende, du gerne vil lave? Ligesom for at skabe, det her det er en storby, hvor der sker en hel masse. Fordi der sker meget i de tre byer, hvis man ligger dem sammen, i stedet for at sammenligne dem hver for sig. Altså det vi gerne vil frem til, det er, at vi kan selvfølgelig ikke lave en stor by sådan lige på kort tid. Men vi vil simpelthen samle det sociale. Så den anden studiemiljø, det bliver samlet lidt mere i byerne. Ja, fordi vi tror på, at hvis du ligesom inde i trekantsområdet skaber en holdning om, at det her det er ét område, så vil det også ud af til at virke som ét område, i stedet for tre byer. Kan I sige nok med? Ja, hvem er det så, der har det her problem med, at unge overhovedet flytter væk? Det er jo sådan set, hvor at vores kommuner, der har problemet, altså det er den første og fremmest, at der er, som den anden gruppe også allerede sagde, at der rent faktisk er for skattepenge, der mangler. Der er folk, som, er den, som ikke tager imod de ud af de muligheder, der er. Og hvem kommer til at se det her, når det bliver løst? Det er sådan set, at hele kommunen kommer til at opleve, at indbyggertallet stiger, at alle de arrangementer, der bliver holdt, der er flere, der kommer til det. Der kommer flere arrangementer, og rent faktisk alle sammen bliver glade. Ja, yes, lad os slutte på det. Så lige ked af Middelfart Vejle. Vi har fanget, at det var trekantsområdet, der stod, men det er ikke fanget, at Middelfart var en del af vores område i trekantsområdet. Jeg føler mig ikke fornærmet, vi har afdelinger både i Kolding, Vejle og Fredericia også. Jeg synes, det var en god præsentation. Jeg synes strukturen, jeg sad sådan lidt efter pæn, fordi nu har jeg jo Christians teoriapparat inde i hovedet, den kom fint her til sidst. Men I har en god baggrundsviden, hvorfor er det, de flytter væk. Så havde jeg lige en planche, der var meget hurtigt overstået med pæn og problemer, hvor det var noget med storbydrømme eller et eller andet, de havde fået frem. Storbyfornemmelse. Ja. Var det resultatet af undersøgelsen, det eller essensen af det, kan man sige? Der var 160, der havde svaret, at de ville flytte fra trekantsområdet. Og så er der den der kategori, der hedder andet, hvor man går ind og udfylder. Der er
25% har udfyldt den. Og der har vi regnet sammen til cirka 20%, fordi vi har lige fået en masse ind, vi har fået en masse flere besvarelser i dag, så vi ikke lige noget at regne dem med. Men 20% cirka, de siger simpelthen, at de gerne vil have mere kultur, der sker ikke noget her. De savner storbys fornemmelse. De vil prøve at leve et sted, hvor der er mange mennesker. Og det er simpelthen, det har vi så. Det er så det, vi vil sige, at det er det, vi vil skabe her. Det er ligesom vores mål at få lavet den her storbys fornemmelse. Altså, fordi det er jo ikke, fordi der ikke sker noget her. Altså, det er bare fordi, at det ikke bliver... Det er bare fordi den enkelte person siger, hvad sker der i Kolding i forhold til København? Hvad sker der i Fredericia i forhold til København? Men den kunne jeg også godt lide, den der klyngetanke med, at vi syner mere, når vi går sammen. Ja. Kan man sige. Og geografisk er der ikke stor afstand af det problem. Men det er jo lidt mere uklart, hvordan, om det er en portal, som nogle af de andre havde vist det var, med events. Det var meget ligesom de andre fortalte med den der med det website og, med for eksempel app, der kunne komme ud til alle telefoner. Det er meget det, vi har tænkt på, at man så kunne gå ind og sige, hvad sker der, hvis jeg nu har sagt, at jeg er vild med shopping? Hvad sker der shopping? Og så skal jeg se, hov, i næste uge, der er stor markedsdag i Kolding Bymøde, eller der er kæmpe tilbud i Bryggen. Og det var også sådan lidt, vi var en non-profit organisation, men så både støttes af det offentlige, hvis de har noget ud. Men vi snakker også om, at det kunne også være med reklame, at folk, f.eks. Kolding Storcenter eller sådan noget, vil betale for at blive vist. At sige, se også, her sker der noget, så ligesom man får det frem. Ligesom man skal klynge kommunerne for at syne mere, så skal de også blive enige om at drive det her på en eller anden måde. Det skal placeres forankres i et offentligt regi. Vi har også accepteret, at vores business her, at den kunne, altså vi også kunne lave vores egen arrangement og sådan noget som popcorn rundt i hele Trekantsområdet. Altså lave noget, som er et mærke for selve den hjemmeside eller den app, som vi går på. Har I undersøgt sådan, hvad de unge tænker? Altså, det kan godt være, at der på papir ikke er langt fra Fredericia til Kolding og Vejle, men hvad betyder afstand i den her sammenhæng, hvis man vil? Den har vi også tænkt lidt over. Altså simpelthen at få måske lagt nogle buslinjer, som går direkte mellem byerne. Altså så lige har alle de der stop. Så tager det ikke lang tid at komme frem og tilbage. Fordi det var et af problemerne, vi havde. Det er, at det tager noget tid at komme. Vi var inde og se på sådan nogle transporttider. Det er derfor, det føles som om vi i forskellige byer tager lidt tid at komme fra den ene anden til den anden. Jamen, det er fordi, du føler. Vi tænkte også, det var fordi, du følte, vi fra by til by. For går du for eksempel hen og siger, at du er i den ene ende af København, og vi til den anden ende af København, så tager det også tid at komme. Så vi tænkte på transportmæssig tid, der var vi inde og se på, at det var cirka det samme. Så, men stadigvæk, det der med, at vi vil overbevise folk om, at bare fordi du tager fra Vejle til Fredericia, det er ikke vildt at forlade den ene by og gå til den anden by, for de ligger meget tæt på hinanden, og transporten er meget hurtig. Og det er det, vi vil prøve at skabe den her følelse af, at det er ikke stor afstand, det er en lille afstand, vi er tæt på hinanden. Så det er i forhold til det spørgeskema, vi har lavet, der er der heller ikke særlig mange, der har svaret, at trafik, eller at transport er problemet. Nej, det var 4,9% eller sådan noget, der svarede, at transporten er grunden til, at de forlader trekantsområdet. Jamen, jeg kan godt lide jeres, altså jeg synes, at I har dokumenteret, at der er et eller andet problem, og jeg synes, at det der storbyfornemmelse er, sådan set okay. Det er, på en måde er det, at den pain, I nævner, er en slags dobbelt pain, fordi det er både en pain, altså når folk flytter fra byen, altså, så man kan sige, hvordan får man tilbage igen, men det er også, at der er en gruppe, og det er ofte, det er dem, I egentlig fokuserer på, det I siger. Det er også nogen, der overvejer, at de godt kunne tænke sig en storbyfornemmelse eller en provinsbyfornemmelse, men de vil egentlig godt blive at læse, hvis de kunne. Sådan at I måske bliver klarere på, at det er den gruppe, I vil kigge på, og ikke dem, der flytter væk fra byen, og så vil flytte tilbage igen. Altså sige, I vil gerne prøve at fokusere på dem, der overvejer at blive og læse videre, og som måske synes, det er lidt tyndt med kulturtilbud eller andre tilbud, og så oplyse over for dem. Er det rigtigt forstået, eller? Jo. Ja, Så det kunne jeg godt tænke mig, at blive lidt skarpere i det materiale, I har, at I får den problem ud af, at det er den pæn, I vil arbejde med. For så bliver det noget andet end den anden gruppe, der diskuterede, hvordan man kunne fastholde eller trække folk tilbage i forhold til, når man havde læst, og vi kom tilbage. Men vi tænker os lidt, nu har vi bare lavet den her undersøgelse i trekantsområdet, hvor der er mange, der drømmer om storbyen. Men det må jo være gældende for alle andre byer, at det også er sådan, det er andre mindre byer. Så hvis vi også kommer til at fremstå som en stor by, så vil vi også trække folk til udefra til de her uddannelser. I stedet for de, så ikke bare holde på sig, men også trække folk til udenfra, fordi så vil vi virke som en stor by, hvor der sker meget. Men så giver det også mening, at hvis I definerer jeres pæne på den måde, som jeg synes godt, I kan blive lidt skarpere på, jamen så den løsning, I finder, det er så også præcis rettet mod
primært mod det segment. Og ikke, at det så også kan ramme, da nogen kommer tilbage, det er en anden snak. Men det er den, I prøver at holde folk fast, at man har lyst til at blive og læse. Er det rigtigt forstået, eller hvad? Jeg vælger. Ja, men så lad det blive med det. Skal vi give dem en arm?